Jeg hedder Rasmus, og jeg er 39 år. Jeg er fysioterapeut af uddannelse, har været uddannet siden 2002. Har samlet set arbejdet cirka omkring 9 år som fysioterapeut, men har på grund af min psykiske lidelse, bipolar lidelse, har været ude af arbejdsmarkedet sådan on and off i en periode. Jeg hedder Benedikte Fenger, og jeg er 54 og har været uddannet fysioterapeut i 31 år. Og har de sidste 6,5 år fungeret som leder. Og jeg har en fortid i uddannelsesverdenen, hvor jeg har arbejdet rigtig meget med fysioterapeutstuderende også. Generelt set er folk jo lidt undrende og ved ikke helt rigtigt, hvad det er. De ved jo godt, hvad depression er, men de ved faktisk ikke, hvad bipolar lidelse eller de ved godt, hvad manisk depressiv, og så tænker de jo allerede folk, der skærer deres ører af og så videre, ikke? Men i princippet er de fleste, kan man godt snakke med. Men der er jo selvfølgelig nogen, som står helt af. Og så ved jeg jo også bare, at den kollega eller sådan, skal jeg jo ikke gå til. I min prøveperiode, hvor jeg var også færdig med det, så sagde jeg til dem, at I skal vide, at jeg har denne her lidelse. Så hvis jeg er lige pludselig meget, meget stresset, eller ikke kan huske ting, eller gøre sådan og ting, så må I gerne enten gå til tillidsrepræsentanten, som heldigvis sidder på det samme kontor, men alligevel så prikke min leder på skulderen, eller gør mig selv opmærksom på, at ja, det kommer også igen, hvor godt man kender folk. Det er jo en proces, fordi at efter jeg har haft 2 indlæggelsesforløb, det seneste meget voldsomt, hvor jeg var væk fra arbejdsmarkedet i 2 år. Okay. Og skulle tilbage igen og starte helt forfra. Og så tager jeg ligesom fysioterapien op igen, bare sådan for ligesom at afsøge det lidt. Og var egentlig ret åben med det samme til samtalen, fordi jeg tænkte, altså hvis jeg bare prøver at lurepasse mig ind og sige, jamen jeg har det fint, og wow, og det har jeg så ikke, jamen så har jeg en problematik over for min leder efterfølgende. Allerede når vi læser Rasmus' jobansøgning hertil, skriver han nede i interesser, fritid, det er afsnit den ende af en ansøgning, at han er aktiv i Depressionsforeningen. Ja. Og derudover sidder jeg jo altid også og kigger efter huller i folks ansættelsesforløb, fordi det er også tit, det kan være, at de har bare haft en time-out, det kan være, at der netop har været nogle ting, som man godt vil tale om, og det vil jeg hellere have frem til en samtale. Det er jo ikke altid, en samtale forløber ens, hvor det er naturligt, eller hvor de har spottet det, eller hvad det kan være. Ja. Selvom du egentlig er ærlig på det lille plan, ikke? Uden at skrive, jeg har, så skriver jeg aktiv i. Ikke? Du har ikke skjult noget, men du har heller ikke malet dig selv ud på væggen i en ansøgning. Det er også en vigtig kompetence, lige sådan at have at sige, jamen jeg er ærlig, men jeg er ikke hudløs her. Nej. Så kan man jo godt, hvis man synes, man vil være sikker på at få foden indenfor, så kunne man også godt vælge at sige, jamen jeg siger det i min prøvetid. Det kunne være næste skridt, hvis man ikke havde lige den der til, og man faktisk siger, jeg vil ikke skilles fra af fordomme på forhånd, jeg vil gerne lige have foden indenfor. Det er der også mange, der gør, når de er gravide, for eksempel, som de heller ikke har blik til at oplyse, osv. osv. Jeg har arbejdsmæssigt som leder har jeg været udfordret af, at medarbejdere i deres arbejdsforløb og arbejdsliv har haft perioder, hvor de ikke har været arbejdsdygtige. Jeg har også oplevet medarbejdere, som man jo tit, når man er højtkørende, ikke selv reagerede på det, men hvor vi havde nogle meget voldsomme oplevelser med vedkommende på min tidligere arbejdsplads, hvor lederen blev ringet op om natten, og om ikke vi ville hente vedkommende på en station, og hvor vi blev brugt som lidt for tæt netværk i virkeligheden, fordi der var nogle situationer i det liv, som gjorde, at det blev lederen, man henvendte sig til og brugte, og hvor det kom lidt for tæt på måske, i forhold til, hvad man skulle involveres i, men hvor det også er landet, og vedkommende er også stadig på arbejdspladsen. Som arbejdsgiver synes jeg, at det, der er vigtigt også at spørge ind til, når man så får snakken, ikke? Det er det der med, jamen, hvad kan det betyde for os? Altså, hvordan kan vi mærke det på dig? Hvordan kan vi ikke mærke det? Eller hvad er det, vi skal være opmærksom på på arbejdspladsen? Og det har jeg også talt med flere andre om, som har nogle ting, de bakser med, ikke? Jeg vælger til gengæld ikke, eller jeg melder ikke ud
når vi ansætter, om folk har noget med sig i bagagen. Nej. Det kunne jeg ikke drømme om. Sådan... Ja, det kunne jeg ikke drømme om. Jeg har nogle gange spurgt, om de ville have, at jeg meldte noget ud. Hvis der var noget, man skulle være opmærksom på. Jeg har også haft nogle med fysisk sygdom, ikke? Hvor det var smart, at kollegerne vidste. Altså, det har man jo selvfølgelig en pligt til. Altså, en, der havde diabetes, og som gik i insulinchok en gang imellem. Det var rigtig rart for kolleger, man ikke ringede 112 hver gang, men bare lige gav dem lidt at drikke, ikke? Altså, så der er forskel på det, men ellers er det op til medarbejderne selv, synes jeg, at sige, hvornår bygger man lige noget op. Jeg vil godt lige sige det til sidemanden, eller jeg vil godt have, at tillidsmanden ved det, eller arbejdsmiljøen, eller et eller andet. Ikke? Og der kan være nogle forskellige modeller for, hvem og i hvilket tempo man breaker det her. Fordi jeg synes også, det må være mærkeligt at gå ind på en arbejdsplads som en sygdom. Ja. Det synes jeg på ingen måde, at man kan være tjent med, fordi når man tænker på, hvor lidt betydning der har i hverdagen. Altså, så skal man ikke have det som sin første tanke, hver gang man tænker, Rasmus, Nå, det er ham med det der Ej, det synes jeg på en eller anden måde er lidt. Nej, ja, det er langt ude, ikke? Jeg tænker, at det ene, man skal gøre, det er, at man skal give folk en chance. Så hvis man fornemmer, at der har været et slip i curriculummet, eller hvis folk selv skriver nogle ting, man stusser over, at man spørger ind til det til samtalen for at få og invitere til den åbenhed, som kan være med til at opbygge en tillid omkring den person og det samarbejde, man skal have. Det tror jeg er rigtig vigtigt, at man ikke har berøringsangst i forhold til det. Så tænker jeg, at det er vigtigt, at hvis man har en medarbejder, som har nogle vanskeligheder, at man har en dialog løbende omkring, hvordan går det. Det er ikke en hverdag ting, men at man måske har en aftale om, at man kontakter hinanden, hvis man fornemmer, at der er noget, som er på udsvingssiden, eller ikke er, som det plejer. Og så tænker jeg, at det kan være godt at spørge ind til, i hvilken grad man skal involvere sig som leder. Eller kollegerne skal involvere sig. Har vedkommende selv, der har ledelsen, har vedkommende selv nogle strategier eller nogle handlinger, de gør, som man skal kende, eller som, hvis de siger, at det har vi helt styr på, eller har de nogle ønsker til, hvordan man kan støtte op om nogle af de strategier, så kunne det også være en måde, man kunne få til at glide på.